Ord gik over landet, at dronning Dagmar lå for døden. Snart nåede de Skanderborg, hvor kong Valdemar opholdt sig, og han sadlede op og red i hast mod Ribe. Hurtigere hovslag havde ingen hørt, og ingen heste hørt hårdere reddet, da kong Valdemar forlod Skanderborg. Fulgte mere end 100 raske svende. Men da han kom til Ribe, red han der alene. Dronning Dagmar ligger ud i Ribe syd til Ringsted. Lader hun sig vende. Alle de fruer i Danmark kvaler. I samme nu, kong Valdemar red over Ribebro, sukkede dronning Dagmar og åndede ud. Satte dronning Dagmar sig op i sengen, og med blodsprængte, rubinrøde øjne greb hun fat om kong Valdemars skulder og sagde, lov mig, at du aldrig gifter dig med prinsesse Bengerd. Hun er så besk en blomme. Det lover jeg, sagde kong Valdemar. Og nu lagde dronning Dagmar sig tilbage i sengen og sukkede og åndede ud og steg til himmels.
og hvor de landede, slukkedes de i mulden, og snart blev det vinter. Men inden den første sne begyndte at falde, der kom der til det danske hof en prinsesse. Hun var rejst hele den lange vej ned fra Portugal, og hun hed Berenice, eller prinsesse Bengerd. Hele den lange vinter, og det var en lang vinter, der gjorde hun kur til kong Valdemar. Og da det blev forår, og solen smeltede sneen, og i Rantis og Vintergæk kiggede frem, der havde kong Valdemar glemt sit løfte. Og nu blev han gift med prinsesse Bengerd. I årene derefter udbrød der borgerkrig i Danmark. Ude i Ringsted